Hej, jeg hedder Karin, og jeg vil gerne læse tredje afsnit af Dickens Et juleeventyr. Ved at lukke Scrooges søsters søn ud, havde dette dårekistelem lukket to andre mennesker ind. Det var to statelige herrer, som det var en fornøjelse at se på. De havde taget deres hatte af, da de trådte ind i Scrooges kontor, og stod nu og bukkede for ham med nogle papirer og bøger i hænderne. Scrooge så Marley, hvis jeg ikke tager fejl, sagde den ene af dem, i det han så på sin navneliste. Har jeg den fornøjelse at tale med Mr. Scrooge eller med Mr. Marley? Mr. Marley har nu været død i 7 år, svarede Scrooge. I aften er det netop 7 år siden, han døde. Vi tvivler ikke på, at hans gavmildhed bliver på det bedste repræsenteret af hans efterlevende kompagnon, sagde den samme herre, i det han overrakte Scrooge sine papirer. Det var fuldkommen rigtigt, til de havde været beslægtede ånder. Ved det ildevarslende ord gavmildhed rynkede Scrooge panden, rystede på hovedet og leverede papirerne tilbage. På denne festlige tid af året, Mr. Scrooge, vedblev ordføreren, i det han tog en pind, er det endnu ønskeligere end ellers, at der kunne blive sørget en smule for de fattige og trængende, som for øjeblikket lider meget nød. Der er tusinder, som savner de almindeligste fornødenheder. 100.000, som savner de almindeligste bekvemmeligheder. Gives der ingen fængsler? Spurgte Scrooge. Fængsler i mængde, svarede den anden og lagde atterpinden fra sig. Og fattighusene? Spurgte Scrooge. Er de endnu stadig i virksomhed? Ja, de er, svarede den fremmede, men dog vil jeg ønske, at jeg kunne sige det modsatte. Trædemøllen og fattigloven arbejder altså med fuld kraft, sagde Scrooge. De har begge meget travlt. Og efter hvad de først sagde, var jeg bange for, at der var indtruffet noget, som havde standset dem i deres gavnlige virksomhed, sagde Scrooge. Det glæder mig at høre. I den tanke, at de næppe kan siges at skaffe mængden kristlig føde for sjæl og læme, svarede den anden, søger nogle af os at tilvejebringe de nødvendige penge for at kunne gøre indkøb af levnedsmidler og brændsel til de fattige. Vi har valgt denne tid, fordi det netop er den tid, hvor nøden føles hårdest, og overflødigheden gør sig mest til gode. Hvad tør jeg tegne dem for? Intet, svarede Scrooge. De ønsker måske ikke, at deres navn skal nævnes. Jeg ønsker, at man lader mig i fred, sagde Scrooge. Siden de spørger mig om, hvad jeg ønsker, mine herrer, så er det mit svar. Selv gør jeg mig ikke lystig i julen, og har ikke råd til at lade dovne mennesker holde sig lystige. Jeg bidrager til at støtte de indretninger, jeg har nævnt. De koster nok, og de, som døjer ondt, må ty til dem. Mange kan ikke ty til dem, og mange ville hellere dø. Ville de hellere dø, sagde Scrooge, var det bedst, om de gjorde det, og således formindskede overbefolkningen. Desuden undskyld mig, det ved jeg ikke noget om. Men de kunne vide noget om det, bemærkede den anden. Det kommer ikke mig ved, svarede Scrooge. Det er nok for en mand at forstå sig på sine egne sager, og ikke at blande sig i andres. Jeg har altid nok at gøre med mine egne. Farvel, mine herrer. Da de fremmede herrer så, at det ville være unyttigt, om de søgte at forfølge sagen videre, gik de. Scrooge tog atter fat på sit arbejde med bedre tanker om sig selv og i mere oprømt stemning end sædvanligt. I midlertid tiltog tågen og mørket i den grad, at folk løb omkring med blussende fakler og tilbød at gå foran karethestene og vise dem vej. Det gamle tårn på en kirke, hvis barske gamle klokke altid tittede skælmsk ned på Scrooge gennem et gotisk vindue i muren, blev usynligt og slog time- og kvarterslagene op i skyerne med skælvende diringer, som om tænderne klaprede i dets forfrosne mund deroppe. Kulden blev meget streng. I hovedgaden på hjørnet af strædet var nogle arbejdsfolk i færd med at istandsætte gasrørene og havde tændt et stort bål i en kulpande, og omkring den havde en hob pjaltede mænd og drenge flokket sig og varmede henrygte og blinkende med øjnene deres hænder hvilende. Da proppen i vandrenden var blevet overladt til sig selv, stivnede dens oversvømmelser pludselig og forvandledes til menneskefjendsk is.
Den klare belysning i butikkerne, hvor kristtornens kviste og bær bragede i heden fra vinduslamperne, gjorde blege folk rødmossede, i det de gik forbi. Vildthandlernes og urtekræmmernes butikker blev til rene forlystelsesanstalter og strålede i sådan en glans og pragt, at det var så godt som umuligt at tro, at så kedsommelige ting som køb og salg kunne have noget at gøre dermed. I sin faste borg Mansion House gav Lord Mayoren sine 50 kokke og kældermestre befaling til at holde jul, således som der bør holdes jul i en Lord Mayors hus. Og selv den lille skrædder, som han den foregående mand, der havde idømt en mulkt på 5 shillings, fordi han havde været drukken og blødtørstig på gaden, rørte budingen til den følgende dag sammen på sit tagkammer, mens hans magre kone med sit lille barn ved brystet gik ud for at købe oksekødet. Endnu mere tåget og koldt. Gennemtrængende, isnende, bidende koldt. Havde den gode Sankt Dunstan kun nappet den onde ånd lidt i næsen med et stænk af sådan et vejr, i stedet for at bruge sine bekendte våben, hvor ville den da ikke have brølt i vindens sky. Ejeren af en ussel lille ung næse, hvorpå den forsultne kulde gnavede, ligesom hunde gnaver på et ben, bukkede sig ned til Scrooges nøglehul for at traktere ham med en julevise, men ved den første lyd af glædelig jul, du herre så fin, giv nød ej nærme sig døren din, greb Scrooges linealen med en sådan kraft, at sangeren flygtede i største forfærdelse og overlod nøglehullet til tågen og den endnu mere åndsbeslægtede frost. Omsider kom tiden til at lukke kontoret. Med synlig uvilje rejste Scrooge sig fra sin stol og indrømmede stiltigende faktum over for skriveren, der sad og ventede i brønden. I en fart fik denne slukket sit lys og hatten på. De vil sagtens have hele dagen fri i morgen, sagde Scrooge. Hvis det måtte være belejligt, så... Det er slet ikke belejligt, sagde Scrooge. Og heller ikke er det billigt. Når jeg nu trak en halv krone af deres løn fra derfor, er jeg vist på, at de ville anse dem for forurettet. Skriveren smilede svagt. Og dog anser de ikke mig for forurettet, når jeg betaler en dags løn uden at få en dags arbejde derfor. Skriveren bemærkede, at det kun var en gang om året. En dårlig undskyldning for at bestjæle en mands lomme hver 25. december, sagde Scrooge, og knappede sin kavaj lige op til hagen. Dog, jeg får vel lade dem have fri den hele dag. Men så må de være hos mig tidligere den næste morgen. Skriveren lovede det, og Scrooge gik brummende sin vej. Det var slut på 3. afsnit. Følg med, i morgen kommer det 4.